Her har vi den helt nye Adria Alpina 753 HK. Og lad os prøve lige at gå ind og kigge. Der er virkelig noget nyhed i den. Kæmpe køkken herinde fronten, og med det her og en gasbagovn, og så har den det her panoramavindue ind over køkkenet. Det er altså rigtig lækkert. Og nyt her i 2019, jeg ved ikke hvor godt den suger, men der er i hvert fald en nemhed med, selvom man har panoramavinduet. Det har været et problem. Det har de løst. Stort køleskab, 190 liter. Masser af plads nedenunder her. Også masser af plads. Og ovenover har man mulighed for at få mikro i, og den her, der sidder mikroen i, det koster omkring lige omkring 1800-1900 kroner ekstra. Så har vi den her sidegruppe, og prøv lige at se, det er som med læder det her, det er noget, der koster ekstra, men det både dufter godt, og det ser virkelig godt ud. Men jeg ved ikke, om jeg selv vil bestille det med det, men det er i hvert fald flot. Her er der en meget stor sidegruppe, og det, der er smart, det er et, der er rimelig godt med gulvplads igennem her, og så kan vi lige klappe bordet ud, og det kan jeg lige prøve at se, om jeg kan gøre her, bare med en hånd. Hiver her i bordpladen. Så er ikke sikkert, at jeg kan gøre det med en hånd. Sådan. Og så trykker man her. Og lukker den sammen igen. Klik. Så har vi et stort bord, og det kan man lige rykke over, sådan at man kan sidde hele vejen rundt. Du kan se, den er sådan ligesom skubbet ind over sidegruppen nu her. Der kan man simpelthen skubbe hele bordpladen ud, og så kan man sidde hele vejen rundt. Så der er masser af plads til at skal sidde og spise i. Dobbeltseng. Godt med bredde. Rigtig fint. Herover er der en sidegruppe mere, og nu er de vendt puden rundt. Det er egentlig planen, at den skal sidde sådan her. Så her kunne man godt sidde og hygge sig med en computer eller en iPad. Tre køjer hernede. Det er også noget, man lige skal huske at bestille den med. Vindue til den første køje, vindue til næste køje, og faktisk også vindue til den øverste køje. Toiletrummet, det er den her, hvor man har en klapvask. Man lige kan klappe ned og op. Det er egentlig fint nok. På den måde, så skaber det en masse plads herinde. Og herinde, kan du se, der har det lige hængt et badehåndklæde. Så man kan faktisk også bruge den til at bruse. Kan man lige køre forhængen rundt, og så er der en brusekabine. Her er der et skab ind over sengen, og det er altså noget af det, der er genialt. Det er et rigtig stort skab, hvor der er noget plads i. TV-arm for enden af sengen, den kan man lige køre ud og vippe rundt, sådan at man har den herhenne i afdelingen også. Vi prøver lige at gå ud og kigge udvendigt, for der er faktisk også nogle ting. Fordi lige hernede under, der kan man ikke udnytte pladsen. Man kan simpelthen ikke se, at der er nogle fine skuffer her. Der kommer vi ind under her. Og der kan man fint bruge, og der er også nogle fine skuffer her. Men det plads derinde, det har de udnyttet udefra, og det går vi lige ud og kigger på. Det er jo en stor vogn. Altså, vi er oppe på 2,5 ton total, så der skal altså lidt bil til. De kraftige støtteben standard. Nye LED-baglygter. Også rigtig flot. Og der er jo glasfiber hele vejen udvendigt på vognen, så den er virkelig modstandsdygtig over for hagl og slag. Så det er noget, der er lækkert. Her, den er godt nok låst, men der er simpelthen en garage og med varme i, og der kan man have sin ski til at stå ind, hvis man vil bruge den til skicamping eller andet løst. Og det er simpelthen en badeværelse, de har sagt. De har ikke udnyttet hele bredden dernede i enden, eller i køjen, så man kan komme ind den vej. For der er masser af bredde på køjerne. Her har vi et serviceklap ind under sengen igen. Stor serviceklap ind også under sengen. Strøm indtag på den rigtige side. Cityvand, altså direkte byvand, er også standard på den. Vandtank påfyldning også her, så alt det sidder simpelthen helt perfekt. Og så har de lavet den her garage. Nu skal jeg se, om den er låst op her. Her har vi det rum ind under køkkenet, som man simpelthen perfekt til at kan udnytte til kabler eller hvad man nu kan finde på. Det er virkelig genialt. Jeg synes, man får en rigtig, rigtig lækker fastlæggervogn eller kørevogn, hvis man har en bil, der er stor nok og simpelthen så lækker med det her panoramavindue.